Nej. Ja, du er helt ellevild. Jeg tager den lige ind under dig. Sådan. Jeg kan også sagtens åbne for ham. Jamen, det kan godt være svært, når man ikke er så vant til at få pakkekalender lige åben. Nej, Theodorakis. Et salatblad. Og ikke et hvilket som helst et. Et iceberg-salatblad. Hvad siger du så? Hej, Lilla. Hej, Jan og Puk fra Børnehaven. Velkommen. Tak. Hej, hvor hyggeligt. Hej, Camilla. Ja, det er dejligt, ligesom kigger forbi. Ja, hej, fedt. Jo, meget. Hvad er spejlige dyr? Ja. Men ved du hvad, nu skal du høre, vi vil frygtelig gerne købe os en fisk til vores akvarie. Ja. Jamen, godt. Men vi har... Camilla, vent lidt. Fordi vi vil egentlig bare sige hej i dag, fordi vi kan ikke nå det. Vi skal hjem og se Bamses julerejse. De er jo lige der. Kan vi ikke se det her? Det vil vi gerne. Okay, det vil vi gerne. Ikke? Jamen, så kom. Er der en, der... Tager du Theodorakis på? Tag lige den her. Han vil også godt have chokoladeplan med. Han er helt pjattet med det. Hej, tænker du så i Bamses julerejse i går? Ja. Det var helt vildt sjovt, så som kylling den begyndte at pakke alting ind. Både træer, buske og jeg ved ikke hvad. Men skal vi ikke lige have sådan noget guf? Så fordi så er det helt guf. Optimalt. Noget guf? Ja. Mm. Jeg har altså kun sådan noget fugleguf. Sådan nogle fuglefrø og... Nej, det der er det. Og salat. Har du ikke andet end det? Salat? Det kan jeg godt lide i hvert fald. Det vil jeg gerne have. Du havde jo noget hernede, så jeg jo lige den guf. Det der, det er til gæsterne senere. Men vi er jo også gæster. Jo, okay. Lidt så spise. Skal vi ikke bare spise det? Jo, spis det bare. Tak. Vi skal også lige åbne låg nummer 4 her. Hej, Theodor. Hey, det var da ham der, der kastede det der ud op fra kagen. Det der papir. Ja. Og så kravlede han ned selv bagefter. Det er den der mystiske nisse, som sagde, at nu var det slut med jul, og han var træt af at klippe op hos julemanden. Hvad må han ville hos Bamse? Egmont er sponsor for Bamses julerejse.